Hej og velkommen til Jens Læser. I dag der skal vi have fat i Disneys store eventyrbog. Og jeg ved godt, det er et par uger siden, vi har haft nogle ting fra den. Men nu var det jo lige det mega lange eventyr ved H.C. Andersen, vi havde i sidste uge, og så ugen før, der var der sådan kort et. Så jeg tænker det, at vi lige tager 3 stykker, eller sådan et eller andet af den her, og så, ja, så kører vi den ellers derfra. Så lad os komme i gang. En helt ny Sursen. Fra et juleeventyr. Jo mere du giver af dig selv, jo rigere bliver du. Det var lille juleaften. Rasmus gned sig nervøst i hænderne, da han vendte sig mod sin arbejdsgiver. Herr Sursen var aldrig nogen nem mand at forhandle med. En halv fridag, råbte Sursen med væmmelse. Juleaften! Rasmus så ned. Dette år havde været endnu værre end sidste år. Så lad gå, sagde Sursen endelig. Men så møder du også tidligere end nogensinde i overmorgen. Det var sådan, Sursen behandlede alle omkring sig. Han var den rigeste mand i byen, men han havde det koldeste hjerte. Julen betød ingenting for ham. Bare svindel og humbug, vridsede Sursen af enhver, der ønskede ham en glædelig jul. Samme aften hørte Sursen en underlig lyd. Hvem der? Råbte han. Pludselig kom hans gamle forretningspartner spøgelse til syne. Det er mig, Jakob Marley, sagde spøgelset. Jeg er kommet for at fortælle dig, at i nat får du besøg af 3 ånder. Sursen prøvede at glemme, hvad spøgelset havde sagt. Svindel og humbug, sagde han. Men da klokken stod 12 midnat, dukkede den første ånd op. Jeg er ånden fra fortidens jul, sagde han til Sursen. Sursen havde intet valg. Han måtte følge med ånden for at gense en juleaften, han havde holdt for mange år siden. Snart så Sursen gamle venner danse og synge endnu en gang. Han så endda sin gamle kæreste, Isabella. Sursen vendte sig bort. Han vidste, at han ikke havde været rar mod Isabella, eller nogen af de andre personer, som ånden viste ham. Det eneste, han brød sig om, var penge. Kort efter kom den anden ånd. Jeg er ånden for denne jul, sagde ånden til herr Sursen. Endnu en gang blev Sursen ført bort fra sin seng og ned i Londons snedækkede gader. Han kiggede ind gennem vinduet til Rasmus' lille, fattige hjem. Rasmus og hans familie havde ikke så mange penge, men uendeligt meget kærlighed til hinanden. Sursen skammede sig, når han tænkte på, hvordan han tit havde forhindret Rasmus i at være sammen med sin yngste søn, lille Tim, fordi han altid lod ham arbejde. Men der var ikke meget tid at tænke på det, for pludselig kom den sidste ånd. Jeg går ud fra, at du er ånden fra fremtidens jul, sagde Sursen. Med et vindstød stod han pludselig på en øde kirkegård. Hvorfor fører du mig herud? Spurgte Sursen med skælvende stemme til ånden. Han stod foran en gravsten. Det var hans egen. Jeg skal nok ændre mig, råbte Sursen. Jeg skal nok blive en bedre and. Jeg vil bevare julen i mit hjerte hele året rundt. Så gik det op for ham, at han var vågen og sad i sin seng. Det var langt op ad dagen. Det er snart juleaften, råbte han og sprang ud af sengen. Nu vidste han, hvad han skulle gøre. Han skyndte sig ned på gaden og forsvandt ind i en butik. Bagefter løb han over til Rasmus' hus. Glædelig jul, råbte Sursen, mens han bankede på døren. Han havde en stor sæk legetøj med til de små børn. Glædelig jul, sagde lille Tim og kravlede op på Sursens skød.
Sammen med lille Tim og hans familie fejrede Suresøn nu den dejligste jul, han nogensinde havde haft. Og det var slut på den historie. Og så kommer vi til næste. Og den hedder Lille spejl på væggen der. Fra Snehvide og de 7 små dværge. Hvis man misunder andre deres skønhed, mister man sin egen. Der var engang en meget smuk, men grusom dronning, som havde et magisk spejl. Hver gang hun så sig i det, spurgte hun om det samme. Lille spejl på væggen der. Hvem er skønnest i landet her? Spejlet svarede altid, at hun var den skønneste i landet. Indtil det en dag svarede, vel er I skøn, fru dronning, men Snehvide er dog skønnere end I. Den forfængelige dronning vidste straks, at spejlet talte om deres steddatter, prinsesse Snehvide, og dronningen svor, at Snehvide skulle dø. Ved hjælp af sin onde trolddomskraft forvandlede dronningen sig til en hæslig, gammel tiggerske. Så gik hun ud i den skov, hvor Snehvide havde gemt sig for dronningen. Under armen havde hun en kurv med forgiftede æbler. Snehvide var ikke alene i skoven. Hun boede sammen med 7 dværge i deres lille hus. Dværgene hed Brille, Lystig, Søvnig, Prosit, Flovmand, Gnavpot og Dumpe. De elskede alle den blide og kærlige Snehvide, og de havde lovet, at de ville beskytte hende mod den onde dronning. Hver dag, før dværgene gik på arbejde i diamantminen, sagde de til Snehvide, at hun endelig måtte være forsigtig og ikke invitere nogen indenfor. Snehvide vidste, at dronningen ville gøre hende ondt, men hun havde ingen anelse om, at den tiggerske, der kom ud til huset, var hendes fjende. Hun inviterede hende derfor indenfor. Værsgo, mit kære barn, kavlede den gamle kone. Har du ikke lyst til at smage et af mine dejlige æbler? Skovens dyr og fugle prøvede at advare Snehvide, men det var for sent. Hun tog sig en bid af æblet, og straks faldt hun i en dyb søvn. Nu er jeg den skønneste i landet, skreg heksen. Dyrene skyndte sig ud til diamantminen for at hente dværgene. Dværgene løb hjem til deres hytte, hvor de så Snehvide ligge lydløs på gulvet. De fulgte efter den onde dronning op ad et bjerg. Pludselig så et lyn ned i den klippe, hvor dronningen stod, og hun hvirvlede ned fra klippen og forsvandt for altid. Grædende lagde dværgene Snehvide i en glaskiste. De vågede over hende, indtil en ung prins en dag kom ridende. Prinsen genkendte Snehvide som den unge kvinde, han engang havde elsket. Han bøjede sig frem og kyssede hende blidt. Snehvide åbnede øjnene. Endelig var trolddommen brudt, og så levede de alle sammen lykkeligt til deres dages ende. Og det var slut på den historie. Kaptajn Klo udtænker en plan. Fra Peter Pan. Jalousi gør hjertet mindre. Kun kærlighed gør det større. Vise ord. Klokkeblomst var en jaloux lille fe. Hendes ven, Peter Pan, tilbragte al sin tid sammen med sin nye veninde, Wendy og Klokkeblomst. Og Klokkeblomst var bange for, at han ikke længere brød sig om hende. Hver gang hun prøvede at få den skrækkelige Wendy til at forsvinde, opdagede Peter Pan Klokkeblomsts plan og reddede Wendy. Hvis Wendy bare ville forsvinde, tænkte Klokkeblomst vredt.
Imens sad kaptajn Klo og prøvede at finde ud af, hvordan han kunne blive af med Peter Pan for evigt. Hvis bare jeg vidste, hvor hans hemmelige skjulested var, mumlede han. Han besluttede sig til at lokke Klokkeblomst ud til sit skib og narre hende til at fortælle det. Jeg skal nok få venlig til at forsvinde for altid, lovede kaptajn Klo Klokkeblomst, men du må vise mig, hvor Peter Pan bor, så jeg kan finde hende. Klokkeblomst pegede uden tøven på et sted på kortet, hvor troldtræet lå. Med en tilfreds latter greb den onde pirat Klokkeblomst og satte hende ind i en skibslygte. Klokkeblomst forstod, at hun var blevet narret, og nu havde hun bragt Peter Pans liv i fare. Jeg vil ikke lægge en klo på Peter, lovede kaptajn Klo. Den lille gave her vil gøre arbejdet for mig. Kaptajn Klo sendte en æske til Peter Pan, og skjult indeni lå en bombe, der snart ville eksplodere. Klokkeblomst var klar over, at hun måtte redde Peter Pan. Hun skubbede af alle kræfter mod lygtens side, indtil den væltede. Klokkeblomst stak ud og fløj så hurtigt hun kunne, hen til troldtræet. Hej Klokkeblomst, sagde Peter Pan. Jeg skulle lige til at åbne den her gave. Klokkeblomst susede ned, rev æsken ud af hænderne på Peter Pan og kastede den væk. Få sekunder efter eksploderede bomben. Det fløj med klippestykker og træer overalt, mens øen blev gennemrystet af eksplosionen. Farvel, Peter Pan, sagde kaptajn Klo, da han hørte braget ude fra sit skib. Men Klokkeblomst havde frelst Peter Pan. Klokkeblomst, kaldte Peter Pan under en stor bunke sten, glødende der et svagt lys. Klokkeblomst, er du kommet noget til? Der må ikke være sket der noget. Hvad skulle jeg dog gøre uden dig? Peter Pan skyndte sig at kaste stenene til side og nåede hurtigt frem til sin kære ven. Pludselig vidste Klokkeblomst, at hun ikke havde nogen grund til at være jaloux på Wendy. Peter Pan holdt jo stadig af hende. Nu da hun vidste det, fik hun det meget bedre. Sammen fløj de to venner afsted for at vise kaptajn Klo, at hans onde plan var mislykket. Og det var slut på den historie. Og jeg tror faktisk også, at jeg kalder det for slut på den her video. Det kan godt være, at den er lidt kort i det, men jeg er ikke hele dagen. Videoen den skal ud i morgen. Så mange tak, fordi at I har givet at lytte med på de her 3 historier. Det var alt for den her omgang. Husk at drikke en masse kaffe. Hej hej.